Hello, my name is Cynthia, and I got like a pão de queijo factory. This is my house, this is where I live. I'm in Nova Lima City, it's Belo Horizonte, Minas Gerais State, Brazil. Cynthia Matos har en fabrik, en pão de queijo-fabrik. Den ligger i den lille guldgraverby Nova Lima, lidt uden for storbyen Belo Horizonte, i den brasilianske delstat Minas Gerais. Selvom guldminen stadig er i gang, og en togbane stadig transporterer de små vogne med malm hen over byens tage, så er der ikke meget guld tilbage i minen. I stedet leder innovative kræfter, og det vil sige folk som Cynthia, efter nye indtægtskilder. Oplevelsesøkonomi kan være en del af svaret. This is the pão de queijo, frozen. What is it made of? It's made with a powder, a special powder made from a root from Brazil, and then some cheese, milk, oil. So you mix everything, and then you have the pasta, and the pasta you roll. So this is the pão de queijo. It's like a cheese bread. Pão de queijo er en lille ostekugle, som alle i området elsker. Hvordan den laves, siges at gå tilbage til de afrikanske slaver, som blev brugt i minedriftene her, og som altså gjorde oprør. Kuglerne kaldes for YY, et udtryk, der stammer fra de englændere, som startede guldminedriften i Nova Lima. Angiveligt var de så nye i landet, at de blev ved med at spørge why til alting. Det var åbenbart så usædvanligt, at brasilianerne indførte det i den lokale sprogbrug. Derfor kan man i dag i Minas Gerais på portugisisk spørge why. Cynthia Matos, der for en stor del står for markedsføringen, tjekker gerne, om man kan se navnet i køledisken i de supermarkeder, som hun har fået til at sælge produktet. Are you satisfied? Yes, but I think they need more product. It's not enough, I think. 55% af befolkningen tilhører, ifølge nye opgørelser fra det brasilianske undervisnings- og forskningsinstitut Fundação Getúlio Vargas, middelklassen. Der er dog stadig 65 millioner, der ikke er kommet med, og 16 millioner brasilianere, som lever i dyb fattigdom. Man skal altså ikke glemme, at Brasilien har rigtig mange problemer at løse. Men den økonomiske udvikling betyder dog, at en forholdsvis stor del af den brasilianske befolkning nu tilhører, hvad nogen har kaldt yoghurtsegmentet. Folk, som kan finde på at bruge tid i supermarkedet på at finde den helt rigtige yoghurt. Pão de queijo-fabrikken har i dag 3 ansatte, en kvinde og 2 mænd. De er alle 3 under 20 år, og de arbejder typisk 5 timer per dag om eftermiddagen. Der er i dag godt salg i kuglerne, og meget tyder på, at Cynthia og hendes veninde så rigtigt. De planlægger at ansætte endnu en ung arbejder, og Cynthia er i gang med at lære om markedsføring på sin masteruddannelse. For at projektet skal lykkes på lang sigt, er betingelsen dog nok, at der bliver ved med at være en følelse af overskud i middelklassen. Lige nu er inflationen i Brasilien oppe på 7,5%, og kommentatorer taler om, at den nye middelklasse i alt for høj grad har ladet sig lokke af hurtige lån og hurtigt forbrug. Samtidig kræver de bedre offentlig service. Man lyder det som, ny i middelklassen og prøver sig frem. Hvordan regningen skal betales er et godt spørgsmål, og nogen taler endda om en kreditboble, og at mange risikerer at ryge ud af middelklassen igen. Den brasilianske middelklasse har nu passeret de 100 millioner. Det er et temmelig stort marked, så mon ikke det går. Cynthia Matos håber det bedste.